Nu vil jeg vise jer, hvordan man bruger en usynlig lynlodstrykfod til Husqvarna Vikingsmaskiner, så du får et godt værktøj og god hjælpende hånd til, når du skal sy lynlås i for eksempel en flot selskabskjole. Usynlig lynlås udmærker sig ved, at der ikke er nogen stikninger på hver side af lynlåsen, så den helt blinder ind i sømmen. Det kunne også for eksempel være på nederdele og i selskabsbukser. Så nu skal jeg vise jer, hvordan. Den usynlige lynlåstrykfod er en lille klar fod, som har denne her lille spids ude i starten af trykfoden, og det er den, der bryder de her tænder op, som er på en usynlig lynlåstrykfod, der skal trilles op de her. Det hjælper spidsen med. På undersiden af trykfoden er der nogle meget kraftige riller, og det er dem, der holder de her tænder ude, så man kan køre fuldstændig tæt op af tænderne. Det er det, det drejer sig om med en usynlig lynlås. Men selve rytmen i at sy en lynlås i er også lidt anderledes, og nu skal jeg vise jer, hvordan. Jeg afmonterer vores almindelige trykfod på symaskinen her, og så sætter vi den usynlige lynlåstrykfod på med spidsen her fremad. Sådan her. Så skal vi sy med ligeudsyning. Så jeg har klippet en mini nederdel her, ryggen på nederdel, og vi har midt bag. Og det er her, vi skal have syet lynlåsen ned i. Det er vigtigt, når man syr usynlig lynlås i, det faktisk er det, man starter med, så sømmen skal ikke være syet sammen på forhånd. Og man lægger lynlåsen på ret mod ret. Det vil sige, at vi har retsiden her, og vi har retsiden opad på lynlåsen. Og så drejer jeg den her på, så den kommer til at ligge ret mod ret. Så tænderne vender ind i nederdelen her. Så lægger vi lynlåsen cirka en centimeter nede, hvis det er det sømmerum, vi har lagt til oppe i toppen her. Og det samme en centimeter fra kanten og ind. Og lige her, hvor vi starter, der skal jeg trille tænderne op for at placere lynlåsen. Sådan her. Så den lille spids er på venstre side af tænderne her. Sådan her. Og så starter vi med at sy, og vi har faktisk muligheden for at justere på nålepositionen, afhængig af hvor tyk stoffet er. Det her er ret tyndt, så jeg vil gerne være endnu tættere på tænderne. Så på min symaskine her kan jeg justere nålepositionen, og jeg trykker altså nålen lidt mere til højre. Sådan her. Og det er der plads til. Man kan godt lige tage første sting med håndhjulet for at være sikker på, for hullet er jo ikke så stort, at man er kommet for langt over til højre. Og så kører vi hernede langs med. Og vi skal lige forbi den der dejlige knot, der er her i toppen af lynlåsen. Stille og roligt. Det går ikke særlig. Sådan, så kører det. Nu er vi forbi den der startklods, der er oppe i toppen af lynlåsen. Så det drejer sig om for mig nu at holde afstanden ind en centimeter. Og så holder spidsen her selv spiralen ude, så vi kører hele tiden i den samme afstand ind til lynlåsen. Og vi fortsætter ned til den ønskede længde, vi vil have lynlåsen skal være åben. Så er det vigtigt, at vi får hæftet hernede i bunden. Sådan her. Og vi kan se nu her, at sømmen forsvinder fuldstændig, når tænderne ruller tilbage på plads. Den ligger simpelthen herinde under. Sådan. Og man kan lige lave et tjek, at man kan rulle lynlåsen op, at vi ikke har fået fat i tænderne. Den ruller super fint op her. Det, der så er vigtigt nu, det er at få markeret på lynlåsen, hvor jeg har stoppet i denne her side, der skal jeg præcis stoppe i den anden side. Så jeg lukker lynlåsen lidt op og markerer med en nål lige præcis der, hvor det sting er. Sådan. Og så lukker vi lynlåsen helt op igen. Så skal vi have den lagt på ret mod ret her over på den anden side. Så vi har retsiden opad på lynlåsen og retsiden på stoffet, og jeg vipper den rundt sådan her.
Og igen skal jeg starte op fra og ned. Nu skal jeg ikke flytte på trykfoden, fordi den er ensartet, om den er i højre eller venstre side, vi skal sy. Men jeg flyttede jo min nåleposition, så det er vigtigt, at jeg får den over i samme afstand. Og den kan jeg enten trykke et par gange på minusknappen, men jeg kan også bruge min spejlvendingsknap. Så vil tryk, eller nålen rykke over tilsvarende. Det var ikke den. Vi tager lige den rigtige spejlvendingsknap. Så flytter nålen sig over i venstre side. Sådan der. Og så har jeg præcis den samme afstand ind til tænderne på lynlåsen. Sådan der. Og så er vi klar til at sy på her. Her gik det lidt lettere forbi den lille klump deroppe i starten. Og nu syr jeg simpelthen ned til, hvor nålen sidder. Men denne her trykfod gør altså tingene noget nemmere, end hvis man brugte den almindelige trykfod. Fordi der vil man sidde og skulle sørge for at styre de her spiraltænder, at de er åbent op. Og nu syr jeg så helt ned til nålen. Og så er det vigtigt, at jeg får stoppet præcis ved nålen. Sådan der. Og så tilbage, så vi får hæftet. Sådan. Så jeg har det sidste sting lige præcis, hvor jeg har sat min nål. Og så prøver vi at lukke op igen. Vi skal lige forbi nålen. Vi tager den ud. Sådan her. Så får vi lukket op her. Og det vi så skal kontrollere, det er, når vi åbner op her, at vi har stoppet præcis på samme sted. Det gør det noget nemmere for os, når vi nu skal sy sømmen midt bag sømmen sammen. Nu har lynlåstrykfoden gjort sit job, så vi sætter den almindelige lynlåstrykfod på for at sy den sidste søm. Og det er E-trykfoden. Og der vil jeg gerne have nålen helt over i den højre side, så jeg bruger igen min nåleposition til at rykke nålen over i højre side. Sådan her. Så skal vi placere stoffet ud for det sidste sting, vi havde her. Vi skal være tæt på. Vi behøver ikke at være helt oppe i sømmen. Der er jo en stinglængde på 2,5 mm. Så skal vi lige have den ud til siden, så vi kan se, hvor vi er. Og jeg kører lige nålen ned her. Sådan her. Det er vigtigt at få holdt lynlåsen ud til siden her. Vi ikke syr oven i lynlåsen igen. Og så lige et par sting frem og tilbage. Sådan her. Igen med denne her lynlåstrykfod kan jeg komme til for lynlåsen. Havde jeg sat den almindelige trykfod på, ville den jo være ud over det her og stå skævt. Og ikke, så man ikke kan sy en ordentlig søm her. Men er det en lang nederdel søm, vi skal sy, så kunne jeg sagtens finde på at bryde sømmen her, og så sætte min almindelige trykfod på til resten af sømmen. Sådan her. Nu har vi så lukket sømmen op til. Og når vi nu åbner op her, så har vi en fin... Vi har faktisk en hvid lynlås i her, det er altså ikke til at se. Og vi har en flot, hvis vi lige får skilt sømmen ad hele vejen ned her. En flot afslutning i bunden, der er ikke nogen bobler eller noget. Så på den måde her, med den usynlige lynlåstrykfod, får I bare en flot isyning. Det var lidt om, hvordan I får glæde af jeres usynlige lynlåstrykfod til Husqvarna Viking-maskinerne. Og den passer rent faktisk til alle Husqvarna Viking-maskinerne i den nyere kategori. Så find trykfoden her og vejledningen til, hvordan man bruger usynlig lynlåstrykfod. Husk, at det er bare med at gå på og sy lynlås i med usynlig lynlåstrykfod. Øvelse, det gør mester. God fornøjelse.